Til vores AT-problemformulering har vi valgt at finde forskellene på en bodybuilder og en CrossFit-udøver. Og dette vil vi gøre ved at svare på de 4 punkter, vi har stående her. Det første hedder 1. Hvilken indflydelse har bodybuilding og CrossFit henholdsvis på kroppen? 2. Hvilke fysiologiske ændringer sker der? 3. Hvordan træner en bodybuilder og en crossfitter for at vinde konkurrencer? 4. Hvordan adskiller en bodybuilders muskler sig fra en crossfitters? Vi vil starte med at definere, hvad en bodybuilder er, ud fra de 4 spørgsmål. Bodybuilders benytter den teori, som går ud på hypertrofi. Og det er, at når musklerne træner eller får belastning, så muskelfiberne de revner, og så skal det så opbygges, og det sker så, at musklerne så bliver større. Fysiologiske ændringer, der sker i en bodybuilders krop, er hovedsageligt muskelfiberne, på grund af den konstante eksplosive træning, der medført fra de meget tunge belastninger og eksplosive øvelser. De hvide muskelfibre bliver større, og der kommer flere, og der kommer flere glykotiske enzymer, og energiomsætningens hastighed bliver forbedret. Fiberdiameteren bliver også større, og derfor bliver musklerne større. Ildkredsløb består af 3 hovedsagelige ting: lungerne, hjertet og blodet. Ilten bliver transporteret gennem lungerne til hjertet. Lungerne er opbygget af en stor mængde små sække kaldt alveoler samt bindevæv. Hjertet sender blodet videre ud i aorta via arterier og blodkar, hvor der veksles ilt, næringsstof og koldioxid med muskelceller. Den mængde ilt musklerne skal bruge afgøres alt efter hvor store musklerne er. En bodybuilders træning er opdelt efter hvilke steder på kroppen han mangler at træne. Så på en dag træner han kun én muskelgruppe. For eksempel om mandagen træner han bryst, og den næste dag træner han kun biceps. Det gør så, at han ikke varierer hans træning og kun fokuserer på et punkt. En bodybuilders workout kan også kan kun udføres i et... Hvad laver du? En bodybuilders træning foregår hovedsageligt i et træningsrum med mange store vægte og stænger og så videre. En bodybuilder adskiller sig fra en crossfitter ved, at han kan tage meget flere vægte, altså... ved at han kan tage flere tunge ting med færre gentagelser, hvor en crossfitter kan tage flere gentagelser med færre vægte på. En bodybuilder har normalt også mange flere hvide muskelfibre, der indeholder store mængder enzymer, fordi at de hvide muskelfibre, de gør så en muskel kan lave større belastelser, men med mindre gentagelser. Og nu vil vi så begynde at svare på de 4 problemstillinger i forhold til CrossFit. CrossFit er en træningsform, hvor man både styrketræner og træner kondition, men det foregår mest aerobt, fordi det er mange gentagelser med ikke så meget belastning. Men CrossFit bliver så anaerobt til sidst, fordi det strækker sig over så lang tid, at det til sidst bliver anaerobt. På en crossfitter, deres muskler er mere udholdenhed i forhold til en bodybuilder. Og på en crossfitter kan deres muskler holde til den samme belastning i længere intervaller, hvor de skal gerne kunne flytte og løfte de belastninger, de får i længere tid. Når man udfører CrossFit, træner man især ved de fysiologiske kondition på grund af den høje intensitet og de mange gentagelser, der bliver udført under træning. For eksempel hjertets slagkraft bliver større, lungekapaciteten bliver øget og blodkarrene bliver øget. Øgelsen af glykolyse og muskelfiber bliver større og stærkere, og kapillærer bliver større. Det er jo på grund af den hovedsagelige aerob udførsel, og den anaerobe del bliver så tilføjet længere hen, når musklerne ikke kan. CrossFit. CrossFit er en full body så workout, hvor du træner alle muskelgrupper i kroppen hovedsageligt. Træning går ud på, at du skal kunne holde ud i længere tid med tungere vægte.
Og CrossFit foregår mest i runder. En runde er måske på 4-5 øvelser, hvor du holder en minuts pause, så kører du igen en ny runde. Træning foregår primært 20-30 minutter. En crossfitters muskler i forhold til en bodybuilders muskler er fyldt med mange flere røde muskelfiber, som indeholder mere myoglobin, hvilket kan binde ilten meget bedre, som giver dem en større anaerob kapacitet.